Was ist aber willkommen zu einem Video von meinem Kanal. Ich denke, es ist geil, um ein neues Setup-Video mit Roomtour Hus. Würde ich dir gefallen. Mega viel. Sei, weil dann der war Miley nu. Ja, fordi at jeg har fået fucking fedt bord og fucking fedt værelse. Så lad os starte med min seng her. Det er min seng, og den er ikke særlig... Jo, altså den er ikke behagelig at sove på. Den er, den er også god at sove på en måde. Så er det her. Det er mine hylder, og her står mine kaktusser. De er mega fede, jeg anbefaler dem. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har købt de derhen, men... Til at starte med min medalje, så mit skab, hvor, eller mit region, hvor der er mulige ting på, og så har jeg min rodehylde. Og to sekunder, kan man ikke lige sådan der. Og så har jeg et LED-lys. Og så er det her, det er også et rodehylde. Okay. Så har jeg min Zlatan Ibrahimovic-plakat her. Og så har jeg min Brøndby-plakat, og så har jeg min bil her. Den er faktisk rigtig fed, synes jeg selv. Fordi der er fjedre, som I kan se. Og jeg ved ikke, om jeg kan spoil dem, men de sidder lige der. Men, og så har jeg min Pikachu-bamse, og alt det her lort, det står der. Og så har jeg min højttaler. Okay, nu kommer alt det, som I har ventet på. Og så har jeg også min rollespidsvar, så... Det er et gaming setup rum, som I kan se. Der er huller igennem her. Og så overvejer jeg lidt at bruge den her som mikrofon. Jeg ved ikke, men ja. Men det er så mit gaming setup. Mit tastatur. Det er det her tastatur. Det her. Vi bor der købt i Bauhaus, så det kan anbefales. Og den her væg, hvor jeg har købt, men min Sony, faktisk den er købt i Elgiganten. Skal jeg, ved jeg. Og det her, det er mit TV. Det er det her slags TV. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Og så har min PlayStation. Nu sidder jeg der, og en masse ledninger ned under mit bord, fordi der er blevet lavet huller til ned mit bord. Fordi at jeg hader ledninger, og det skal I bare lige vide noget. Så har jeg mit headset. Det bruger jeg dagligt. Det er et HB 42. Nu skal det simpelthen gøre det med en hånd. Jeg vil lige undskylde sådan der. Og så kan mikken ikke foldes ned, som I kan se. Den kan også foldes op. Det er jeg rigtig glad for. Nu skal jeg lige se, om jeg kan gøre det her med en hånd. Ellers så bliver jeg sgu lige nødt til at lægge mit kamera ned. Wow. Okay, dudes, det tror jeg ikke, jeg kan. Jo, det kunne jeg lige præcis. Så det hænger faktisk ikke der normalt, men det gør nu. Så har min gamerstol. Den kan anbefales. Det kan den fandme. Det er gaming. Det her, jeg ved ikke, hvad det står for. Pisse fedt. Den er rød, og så den sort, og så den... Er det orange? Ja, det tror det er orange, faktisk. Og så den... Jeg tror, det er ikke rød, det er orange. Og så den hvid. Det er bare... Og så er den her, den kan køres op. Så du kan have lidt nakke, hvis du ikke er særlig høj, så kan du have lidt nakke. Men det her, det er bare lidt fucked up. Det her, det er rødt, tror jeg. Så ja. Det var egentlig bare det. Så tak fordi I gad os med. Hej hej.